Goddags og velkommen til Folks Games i dag, guys. Vi er med tilbage med noget mere real life mod i GTA 5, hvor vi i sidste episode simpelthen endte med, at vi simpelthen blev eftersøgt af både militær og politi. Vi fik 100 stjerner efter os. Det var fuldstændig vanvittigt. Vi har ikke prøvet noget lignende før. Og så endte vi med, at vi fik fat i et fly, og vi styrte ned herude i vandet herude. Og jeg ved nu ikke, hvor min kære kone og undskyld datter, jeg ved ikke, hvor min kære kone, og jeg ved ikke, hvor min kære søn er. Vi er stadig efterlyst politiet, og muligvis så får vi nok også brug for guderne hjælp til at få dem væk. Men i hvert fald, guys and girls, jer der ser med, I er selvfølgelig guderne, og jeg skal lige sige, at jeg selvfølgelig får brug for jeres hjælp senere. I den her episode her, der er vi nødt til at komme ud af, vi er i en pressituation. Vi står i lort til halsen, fordi guderne, I har valgt, at vi skal få råd mafian og kunne angribe mafian og udrydde dem så meget vi nu kan, så vi kommer ud af deres aftale. Så det bliver vi nødt til, fordi I har bestemt jer for, at vi skal det. Så det er det, vi først og fremmest skal rydde os ud af. Vi skal også rydde os ud af, at vi skal finde vores familie og vores, altså, jeg skal jo finde min kone og min søn. Og derudover, så skal vi altså også finde ud af, hvordan vi slipper væk fra politiet og deres retter, så vi kan vende tilbage til et lidt mere normalt liv og komme igennem noget business der. Men som jeg nok ved, den her serie her, det er, den tager nogle drastiske handlinger, og jeg ved, at vi kommer til at, det kommer til at gå galt igen på et eller andet tidspunkt. Sådan er det, desværre. Men hallo, skat. Bror, vi bliver sgu nødt til, og vi bliver nødt til lige, Trevor, han skulle gerne være på vej hernede, så ro nu, jeg er styr på situationen, eller ikke Trevor, jeg mener selvfølgelig Lester, han skulle være på vej hernede. Han har en plan til, hvordan vi kommer til at klare det her, ikke? Michael! Michael! Kan du også høre Lester? Michael, jeg står herovre. Lester, hvad fanden laver du herinde, mand? Hvad fanden, Lester? Hvad laver du, Lester? Michael, for fanden, mand. Altså, vi kan sgu da ikke være i fanden, Michael. Politiet er ud over det hele her, mand. Altså, hvad fanden er det for et sted, du er ind her? Prøv at, Lester, det er helt galt. Vi har mistet både min kone, og jeg har mistet min kære søn. Jeg ved ikke, hvor de er. Vi styrer ned i flyet herude. Jeg har brug for din hjælp, Lester. Vi skal også af med mafiaen. Vi har problemer med dem. Du bliver nødt til at hjælpe os, Lester. Vi har problemer. Michael, for helvede, mand. Jeg har styr på det, Michael. På nu hør her. Michael, jeg tager mig af din datter, ikke? Og Michael, heldigvis, så har du det der polititøj på der, så det er rimelig godt stillet der. Michael, for fanden, prøv nu at høre her. Michael, prøv at høre. Længere op ad vejen her, der har jeg placeret en politivogn til dig. Kør ned i den. Michael, jeg ved jo godt, hvad du har problemer i. Prøv at, Michael, jeg har sådan løst det hele for dig. Du tager den politibil, sætter du ind i den, og så kører du hen til den lokation, der er på GPS'en i den. Når du kommer derhen, så vil der være politi. Der vil også være, og der vil faktisk mafien også være. Der kan du have mulighed for at ramme selve mafiebossen. Så som politi, start en skudscene og sørg for, at alle på stedet dør, Michael. Det hele skal nok gå. Her, tag papirerne her, så får vi styr på det. Jeg overfører de information, du skal bruge, Michael, til din telefon, ikke? Og du skal bare vise dem til politiet, når du kommer frem. Så kan du se det hele, og så opdager de aldrig nogensinde, at du de ved, du er der, så. Okay, folkens, som I kan høre, så Lester, han har altså den her plan her, som vi skal komme sætte i værk, og vi skal simpelthen agere som politimand igen. Det er super risikabelt, i og med, at de nok allerede ved, at jeg har polititøj på, så. Men vi bliver nødt til at tage chancen. Politibilen holder der, og alle informationer, papirer og informationer til at komme derhen, det skulle gerne være klar herinde i bilen. Vi nærmer os nu stedet heroppe, folkens. Lige heroppe skulle det altså være. Og politiet, I se, de er samlet sig derop i store mængder. Der skal altså foregå. Wow. Politiet, hvad sker der for? Politiet allerede kører ind deroppe, eller hvad? Jeg ved fandme ikke lige, hvad der sker for, politiet allerede ved at køre ind over. Er det allerede været en gal, hvad jeg kan se, der er en park ranger op. Hvad sker der her? Hvad sker der her? Vi gør klar til at rykke ind, vi gør klar til at gå ind. Har du papirerne med til at være her? Ja, selvfølgelig. Værsgo. Okay, det ser fint ud her. Undskyld. Okay, vi gør muligvis klar til at rykke ind, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad fanden ham der park rangeren, han laver derop. Jeg kan se, der er nogle problemer deroppe i hvert fald. Okay, vi har selvfølgelig et våben klar her nu. Og jeg ved ikke helt, hvor ham der politimanden er kørt væk, eller okay, jeg tror muligvis, han er kørt væk, så det ikke er eskaleret. Oh my god, vi skal prøve, at vi kommer for tæt på her, så de opdager, at vi kommer ind, fordi de vil selvfølgelig ikke have, at vi kommer ind her, de står og holder øje der. Og hvis de opdager, så er det sådan set, går det helt galt. Vi skal sådan set bare helvede til at bryde løs, det er sådan set det. Så planen er at snige mig ned den her vej rundt her, og komme op her bagfra. I kan se her, har de ingen chance for at opdage mig, de er i gang med det der. Og det er det, fordi at vi bliver højst sandsynligt ikke selv til ud, fordi det ender nok i en kæmpe krig, hvor politiet bliver nødt til at ind, når det her det eskalerer. Noget jeg tænker lidt, vi kommer til at bruge. Jeg har nemlig også fået en håndgranat med. Så vi kommer til at kaste den her håndgranat derind. Og forhåbentlig ender det her fuldstændig galt. Så jeg ved ikke, om jeg kan ramme det op. Det er også det, vi er nødt til at sørge for at ramme det op ordentligt. Jeg prøver her. Ej! Vi prøver lige igen. Vi vil se, om vi kan ramme det op nu. Jeg tror, vi rammer op. Yes, sådan der. Nu er det bare i gang her. Sørg for, hele går fuldstændig amok i action her. Okay, nu går det fandme i gang, det kan jeg love jer for, mand.
Vi skal bare sørge for at tage alle ud, der går totalt i krig i den nu. Det er basically det. Vi tager lidt drastiske midler i brug nu. Fordi jeg skal eddermame med her de her mafia guys herne udrutte. Det er egentlig ikke dem der, vi startede med at skyde på. Men det starter krigen, fordi de er lidt mere rivaliserende. Vi skal bare sørge for, at alle bliver taget ud. Så er jeg sådan set fuldstændig ligeglad med resten her. Vores job er bare at udrydde det her fuldstændig. Det ender fuldstændig galt nu. Politiet rykker også ind her nu. Og det ender nok også med, at vi muligvis ender med at blive opdaget. Vi skal bare væk herfra nu, så politiet ikke opdager os, at vi har en del med det her at gøre. Det ender fuldstændig galt nu. Politiet rykker ind fuldstændigt op. Vi skal bare væk herfra nu, og forhåbentlig uden nogen, der opdager noget hernede, der holder vores flugtvej. Den her campingvogn, eller den her... nede ved den her camping eller trailer der, der holder vores flugtvej, som selvfølgelig har blevet placeret ned. Jeg er blevet ramt et par gange. Det ser ud til, at politiet de har opsnappet min position her alligevel, så vi må lige tage dem ud først. Okay, muligvis. Jeg ved ikke, om de fik meldt det derinde. Jeg kan fandme ikke få den her gang her. Lester, jeg kan ikke få den i gang. Oh god, jeg kan ikke få lortet i gang. Hvad fanden gør vi så? Vi er nødt til at løbe herfra. Det her, det kan ende utrolig galt. Eller det her, det kan ende utrolig godt. Jeg ved ikke, om vi har fået til alle mafier nu. Jeg bliver nødt til at gå ned og så ringe til Lester. Og så se, om vi har fået fat på, om det lykkes os at få taget mafiebossen ud. Altså, jeg prøvede at gøre så meget skade som overhovedet muligt med granat, med simpelthen med at skyde missiler derind og bare skyde så mange som overhovedet muligt, og så håber jeg på, at det endelig eskalerer nok til, at vi eventuelt kan slippe væk. Uha, der holder en bil der, måske vi kan tage den. Forhåbentlig der er der ikke nogen, der ejer den. Jeg ved ikke, om jeg kan tage den her bil her. Jeg håber på, at jeg kan tage den. Please, virk. Yes, den virker. Flyt dig! Hvad laver hende der, mand? Hun er jo helt væk. Går bare med det hele. Jeg håber sgu ikke, det er nogen af deres biler, dem her. Vi skal bare væk hurtigst muligt. Okay, jeg ved ikke, om vi kan køre op. Hvor fanden kommer vi op henne her, mand? Er vi trapped hernede? Jeg tror, vi skal op herover. Wow, vi er bare ind langt væk. Jeg håber, vi kan køre op her. Det tror jeg, vi kan. Vi kan komme op her, så kan vi komme væk. Holy moly, det er for sindssygt, det her. Og jeg kan se, Lester ringer nu. Hallo, Lester. Åh, for helvede. Michael, du fik ikke ramt på... vi er nødt til at forlade den her. Vent lidt. Telefon, snakker lige med ham, han tager ikke nogen, der hører noget. Hvad siger du, Lester? Michael, du fik ikke ramt på de skide, du fik ikke ramt på den boss, mand. Nu ved de efter, at du begynder at slå til hurtigt igen, Michael. Michael, prøv nu at høre her. Jeg sender dig en lokation der, hvor de befinder sig, tager dernede og afslutte det her nu, Michael. Det skal gå hurtigt. De er ved at samles nu, de er ved at gøre klar til at dræbe dig, Michael. Du er nødt til at tage derned. Michael, hurtigst muligt, kom i gang. Du ved, hvor jeg placerer den sniper, tag den med dig ned. Stop. Dit svine, mand. Herre, hvad fanden laver du, mand? Hvad fanden laver du? Ud af den bil, mand. Ja, det er måske dumt. Det er måske dumt, det her. Men jeg skal bruge den her bil her. I don't care, mand. Jeg skal bare væk nu. Det sætter måske også politiet på mig eller noget. Jeg ved bare, jeg skal bruge en bil. Og jeg skal væk herfra nu. Hvad sker der? Jeg ved ikke. Wow, shit. Nej. Jeg håber ikke, det er mig, de efter. Jeg håber sgu ikke, det er mig, de efter. Vi fortsætter bare rundt her. Jeg håber ikke, politiet er efter mig. Jeg kan se, der kører noget politi. Wow, okay. Det er tydeligvis mig, de efter. Men hvad fanden har jeg gjort? Hvorfor fanden er politiet... nej. Det var fordi, jeg stjal den her bil her. Jeg skulle aldrig have stjålet den her bil her foran alle de mennesker. Men jeg blev nødt til at gøre det, desværre. Så vi har ikke rigtig noget valg i forbindelse med det her. Nu må vi bare håbe på, at vi slipper væk. Oh god. To politibiler foran der. Se, siger jeg bare. Jeg håber fandme ikke, de... Okay, de ser ikke ud til, de opdager det faktisk. Det er legit nice, hvis de kan opdage det. Nej! Hvad skete der, mand? Holy shit, mand. Jeg føler mig svimmel. Hvad fanden skete der, mand? Shit, mand. Nej. Ej, er du okay her? Hallo? Nej. Hvorfor skal jeg også køre ind i dem, mand? Der går en... shit, mand, det er ikke godt. Det er to militære mænd, jeg kommer til at dræbe i forbindelse med det her. Der går ikke længe inden, der kommer militær hernede for at stoppe mig. Hvorfor fanden er det? Det er også fordi, vi er på militærområde. Goddammit, mand. Jeg er hårdt ramt. Jeg skal væk. Kan bilen stadig køre her? Please, bilen stadig køre. Den kan godt køre. Okay, køre. Vi kører stille og roligt væk herfra. Okay, folkens, vi kan nu komme hernede til, hvor det er, at... jeg er hårdt ramt stadig. Jeg føler mig stadig rimelig... føler mig ikke godt tilpas. Shit, mand. Hvad skal jeg nogensinde klare det? Lad os høre, om vi skal have en sniper, som Lester har lagt til os. Lester har lagt den her heavy sniper til os, som vi skal bruge til at tage dem ud. Jeg er hårdt ramt. Jeg forbløder næsten i armen. Jeg ved sgu ikke, om jeg bliver nok nødt til at lægge noget forbinding på det. Fordi det cleaner mig selv op. Det bliver jeg sgu nødt til lige at gøre. Jeg tænker, jeg gør det her nede ved vandet. Det er noget frisk vand, det her. Det kan godt rense det med. Sådan der. Det er blevet bedre nu. Jeg har fået styr på det nu igen. Jeg er stadig lidt svimmel og sådan noget der. Nu skal jeg bare hen
til, hvor de er, og stoppe dem, inden de går i aktion for at tage mig ud. Jeg får jeg nu kommer frem, så jeg kan se, at de allerede åbenbart er i krig dernede, vi kan prøve at kigge her. Det ser ud til, at den rivaliserende bande der, som de havde den der drug dealer med, det er åbenbart ind galt, så de har valgt at komme ned og angribe mafian dernede. Men mafian er vist et stort overtal, de bliver totalt taget ned dem der. Det ender fuldstændig galt dernede. Jeg ved i hvert fald ikke rigtigt, hvad vi skal gøre ved det andet, end I kan se, at mafian tydeligvis tager dem ned dernede. Okay, og det er mafian, vi skal tage ud. Så jeg kan åbenbart, vi er åbenbart kommet derned. Det er godt, vi ikke kom derned før det her, det skete. For I kan se, det er egentlig et totalt skyderi der, hvor den der bande, de var op og kæmpe mod før. De simpelthen valgte at køre ned og angribe deres biler, men de fik totalt overline til, at mafian er heller ikke for sjov. Nu er mit job bare at gøre det sidste, og det er så skyde dem herfra, som I kan se. Så det her, det skal helst ikke gå galt. Det kan godt gå galt. Vi har kun 6 skud i den her, og det gælder om at ramme hvert skud, som det der. Okay nu. Shit. Jeg tror måske, der var et enkelt skud, der ramte mig der i politiet der, også på vej her. Det her, det kan godt ind galt. Og en der. Stop. Okay, nu skal vi bare væk, inden politiet kommer. Okay, vent. Hvor er der en eller anden, der står galt dernede? Okay, vent, nu kommer politiet. Kom op, goddamn politiet igen, mand. For helvede. Lad mig komme væk. God. Hvorfor er det politiet, de skal blande sig i alt her? Shit, mand. Jeg skal sikre mig, at alle er taget ud hernede. Det er vigtigt, at alle er taget ud. Okay, der er ikke en eneste tilbage. Nu skal vi bare finde deres chef. Han burde gerne gemme sig et sted her i nærheden. Tror han gemmer sig hernede et sted. Han kan ikke nå langt væk. Der er ikke sådan nogen biler at køre herfra. Hvis han ikke gemmer sig her. Han er der, tror jeg. Han står der. Han er færdig. Jeg vidste, han stod der. Shit, mand. Nej, folk der kan sladre der. Det er lidt nederen, vi skal dræbe uskyldige. Men vi bliver tvært nødt til det. Oh my god, man. Vi fik mafiabossen ud. Oh my god. Det er kun en ting at gøre nu. Vi bliver nødt til at brænde ham. Vi er nødt til at fjerne bevismaterialet. Så de har lige opdaget det. Ham er den eneste, der kendte til vores aftale. Ham er var den eneste, der havde styr på aftalen. Hvis ham er ikke eksisterer mere, så er vi fri for nogensinde igen. Aldrig nogensinde, siger jeg til jer, skal vi samarbejde den her mafia igen, hvis vi slipper, sørger for, at de aldrig finder ham her igen. I hvert fald ikke i en tilstand, der kan spore tilbage til mig i nogen forstand. Så vi er nødt til at gøre det helt af med ham her. Burn. Okay, sådan der. Og det er sådan set det. Nu gør vi det af med ham. Forhåbentlig kan de aldrig nogensinde genkende ham igen. Og så kan vi slippe væk herfra, og endelig kan vi komme ud af vores aftale med mafiaen. Sådan der. De kan ikke genkende ham nu, det er godt. Der går en derovre. Og så tage folk ud herfra. Det er bare den mirakel, politiet ikke er kommet. Jeg tænker, at vi tager en af de her biler her, så kommer vi væk herfra nu. Okay, vi skal ikke af herfra nu. Vi skal bare væk herfra nu. Vi skal væk fra området. God, der er en til der. Wow, der kommer en tank. What, så er det? Okay, det betyder en ting, at de har sat 100 stjerner efter os igen. Der er ikke andet at gøre. Men nu går fængselsalarmen også, vi vil bare komme ind på det område her. God damn it, man. Goddammit, det er ikke godt det her. Politiet kommer der. Okay, de tror måske, jeg har noget med fængsel at gøre, men altså, der var ikke andre veje end at køre den vej. Der er ikke noget valg. Okay, så længe der ikke er flere tanks, så skal jeg nok slippe væk nu. Holy shit, I så bare den der tank, der bare kom kørende der. Jeg vidste udmærket godt, det var galt. Det her bil er heldigvis utrolig hurtig og rimelig skudsikker, så må vi klare det, hvis de får. Okay, godt. Jeg tror lige, at vi kører bare lige herop. Farvel. Okay, så længe vi ikke... Der holder en tank der. Wow! Okay, du skyder altså rimelig hurtigt den der tank der. Wow. Jeg skal væk. Wow. Det var insanely tæt på, at vi blev ramt. Nej, kør nu, lortebil. Det er bare det, der ikke skal ske. Vi kører på togskinnerne. Højensynligt er der mindre chance for, at vi møder en tank der. Vi tager togskinnerne her. Forhåbentlig kommer der ikke et tog foran os. Det ville ikke være særlig godt, hvis vi kørte mod tog. Eller for den sags skyld bag os. Det ville heller ikke være særlig godt, hvis det skete. Okay, togskinnerne er vores sikre vej. Vi skal bare slippe væk nu. Måske ind i en tunnel eller sådan noget, hvor vi kan slippe væk. Vi har adskillig meget politi efter os nu. Det betyder en ting, at 100 stjerner selvfølgelig kommer efter os igen. Det er ikke lige så slemt som sidst. Så fordi at vi netop er i en bedre position nu, og vi bare skal slippe væk nu. Nej, toget kommer, nej! Shit, man. Det er ikke godt. Politiet kører stadig rundt ud. Måske ved det ikke, jeg er her. Please ikke opdage mig, jeg er færdig, guys. Jeg rører tilbage i fængsel nu, man. Nej, jeg vil ikke tilbage i det fængsel. Jeg vil ikke tilbage til dødsstraf. Jeg vil ikke have dødsstraf. Jeg vil ikke dø, guys.
please, nej. Det var altså også afslutningen på den her episode her, folkens, og nu har jeg altså også brug for jeres hjælp her til slut her. Og den måde, I kommer til at hjælpe mig på her, det er ved at simpelthen, I skal simpelthen være med til at bestemme, om vi nogensinde finder vores kære søn og vores kære kone igen, altså Amanda og Jimmy. Hvis vi skal finde dem igen, og hvis vi finder dem igen, så har jeg brug for gudernes hjælp, så har jeg brug for, at I går ned og skriver ja, og hvis vi ikke skal finde dem, så går I ned og skriver nej. Det er jer, der kommer til at bestemme, om de fortsat skal være en del af den her sindssyge historie, eller om de faktisk døde i flystyrtet. Det er jer, der kommer til at bestemme det, ja eller nej, nede i kommentarfeltet. Og så må vi se, om vi kan finde dem, hvis I selvfølgelig skriver ja. Og ellers er der ikke så meget at sige, at hvis du er ny og ikke har subscribe, så vil du selvfølgelig smide subscribe, så lidt du kan holde op til at komme videoen. Like også lige videoen. Smadre like-knappen fuldstændig, så den eksploderer fuldstændig. Og vær sikker på at give mig en ny, hvis du smadrer den fuldstændig. Nu kommer det ind til toget, jeg giver mig dårlige minder det her. Husk også lige at trykke på klokken, hvis I ikke har gjort det nu, for så er I i hvert fald 100% sikker på, at I aldrig går glip af en video. Og ellers vil jeg runde af nu. Tusind tak for med på den her episode her. Det var Fogs Games her med noget mere Real Life Mod. Hej, hej.